21 år og er lærerstuderende. Louise er patient på medicinsk ambulatorium. Hun har haft astma, siden hun var 3 år gammel, og kommer til kontrol hver 14. dag. Hendes mor har hjulpet hende med at tage sin inhalator, da hun var barn, men Louise har nu svært ved at tage ansvar for sin astma. Louise, jeg er jo spændt på at høre, hvordan det er gået siden sidst. Ja, det er gået meget godt, men nu er jeg startet på et nyt studie. Ja, lærerstudiet har jeg hørt, du startede på. Ja, og det går rigtig godt med mine venner og sådan nogle ting. Ja. Hvordan i forhold til din astma og tage den her inhalator her? Altså, Ja, det er lidt svært, fordi at med mine gamle venner der på efterskolen og sådan nogle ting, der vidste de godt, at jeg havde astma og sådan nogle ting, men nu der er der så lidt nye venner, det er sådan lidt pinligt at sige, at man faktisk har en sygdom og sådan nogle ting, når man er 21 år gammel. Men jeg prøver at tage det sådan lidt i smug under bordet. Og, okay. Så går det ikke så godt. Nej. Fordi sådan som jeg hører, du siger det, der lyder det ikke som om, du så får taget din inhalator ordentligt. Fordi som vi snakker om sidst, så skal man jo overhovedet langt tilbage for at åbne bronkierne, for simpelthen at få medicin ned, så det virker. Ja. Så jeg tænker, at løsningsforslag kunne være, at du måske gik ud for klassen og gik ud på et badeværelse og tog medicin, så vi var sikre på, at du fik den her medicin korrekt. Ja. Fordi at sidde sådan forbøjet, det lyder ikke som om, at det har nogen god effekt på dig. Og så er det jo netop, at du ikke føler, at medicin har nogen virkning, og det har det jo som sådan heller ikke. Nej, men det er også bare fordi, så sidder man i timerne, og det er så spændende og sådan nogle ting, og så, nu skal jeg lige udenfor på toilettet. Ja. Altså, det er sådan lidt... Ja, men det er en del af det at have den sygdom, og der må man være voksen og tage ansvar for sin egen sygdom. Og du ved jo, at behandlingen den virker kun, hvis du tager den her inhalator rigtigt, som vi jo også har snakket om så mange gange. Og du er jo i en alder nu, hvor vi forventer, at du kan tage den her medicin korrekt, og du kan tage den selv og selvstændigt. Så det har vi en forventning om, at du godt kan, og det er jeg også sikker på, at du sagtens kan. Ja. Hvordan i forhold til, når du skal sove, der snakkede vi om sidste gang, at du godt sådan kunne føle sådan nogle anfald, og sådan, har du haft noget siden? Her forleden nat, der vågnede jeg rigtig mange gange, og blev nødt til at tage min Bricanyl-inhalator 13 gange. Ups. Ja, og jeg ved godt, man kommer til at tage den 3 gange på et døgn PN, men ja, jeg kunne simpelthen ikke få vejret, og det var eneste, jeg tænkte, var bare sådan, tage den. Men det hjalp bare overhovedet ikke, og jeg fik det rigtig skidt, og ja. Næste gang, så skal du ringe til vagtlægen, fordi så skal du ind og have noget inhalator ind på sygehuset, fordi det er ikke nok at tage Bricanyl sådan flere gange efter hinanden. Det har ikke noget effekt. Så det skal du love mig, at hvis du ikke selv kan, så skal du få din bror til at hjælpe dig med at ringe til vagtlægen, så du kommer ind på det, og så får vi aldrig bukt med den her astma her. Nå, ring til vagtlægen. Ja, det er rigtig vigtigt, at du kommer ind og får noget korrekt medicin. Det er det, fordi når jeg hører, at du har de anfald, så er det ikke bare sådan ganske almindelige. Men det var også lige der, da jeg havde startet på studiet, så det kan jo også godt være, fordi jeg måske lige har fået taget den rigtigt og sådan noget. Ja, det tænker jeg, hvis du i hvert fald sådan sidder forberedt og tager den på den måde. Det er jo vigtigt, at du tager den sådan kontinuerligt. Og det er jo over en periode, du skal tage Louise, før vi ligesom kan se en effekt af det. Ja. Så det har vi jo en forventning om herinde, at du gør korrekt. Så jeg har den jo her, så jeg vil gerne have, hvis du lige prøvede en gang at tage den her, som viser mig en gang, hvordan at du vil tage den korrekt. Det man gør, det er, at man skruer hernede i bunden, en gang til sidst klik, klik. Og så er det, at man suger ind, så man trækker vejret. Og der kunne jeg godt tænke mig, at du måske sådan rettede dig en lille smule mere op og sådan prøvede at få hovedet lagt lidt tilbage, så du får en rigtig god effekt af den her inhalator. Okay. Så klik. Lige præcis, ja. Og hvis du ikke prøver dig om at sidde og gøre det inde i klasselokalet, hvilket jeg godt kan forstå, hvis der er nogen, der står og underviser, så synes jeg, at løsningen er, at du forlader rummet og går et andet sted hen. Og det skal du have nogle faste tidspunkter i løbet af dagen, du gør. Og jeg kan hjælpe dig med at lave et skema over de her tider, hvis du synes, det kan være svært at få det struktureret i din hverdag. Ja. Hvordan er det? Har I nogle husdyr derhjemme, eller nogen i din omgangskreds, der ryger sådan omkring dig? Vi har ikke nogen dyr. Altså, min mor hun ryger. Ja. Og det har hun altid gjort. Men altså, det er jo heller ikke hendes skyld, at jeg har fået den her astma, og så derfor så vil jeg ikke rigtig bede hende om, at hun går ud og ryger, altså ofte sådan nogle ting, men jeg kan godt mærke, at når hun så kommer ind igen, at så får jeg det sådan, at jeg godt nogle gange hoste og bliver nødt til at tage min Bricanyl, ikke? Og det er jo et af de hovedsymptomer, du har. Der må du ligesom selv tage ansvar for at snakke med din mor, men du har den her sygdom, og nu bor I sammen, så det er simpelthen vilkårene for, at hvis hun skal ryge, jamen, så skal hun
tage en frakke på, så de her røgpartikler ikke sidder i tøjet på hende, når hun så kommer ind, for det er altså lige så skadeligt for dig. Du er simpelthen nødt til at være meget konsekvent og tænke på dit eget ved og vel, for ellers du aldrig nogensinde gå med den her astma, og det er jo rigtig vigtigt for dig, når du har haft den i så mange år. Ja, det er rigtigt. Ja. Men jeg ved, at du er god til at kommunikere med din mor, så jeg er sikker på, at I nok skal finde en løsning til det. Og så hvis du tager medicinen på den her måde de næste 14 dage, så ses vi igen, og så er jeg sikker på, at du har haft bedre virkning af det. Ja, det håber jeg, fordi jeg vil jo rigtig gerne have, at jeg ikke får det her, at jeg får en nat, hvor jeg ikke vågner. Og, ja, men jeg kan godt forstå, at du føler sådan en angst, når man bliver smadret bange. Og hvad tænker du sådan, der måske også kunne afhjælpe, hvis du får de her sådan anfald, hvor du ikke sådan kører helt? Altså det vigtigste, altså, som nogle af de andre sygeplejersker også har sagt, det er bare, at jeg skal huske at bare trække vejret og slappe af, og så tage den der Briganyl en gang, og så er det slut. Nej. Ja, så jeg vil prøve nu at virkelig tage mig sammen og tage min medicin. Ja, det er jeg sikker på, så vil det. Så du vil mærke meget bedre virkning af det i hvert fald. Ja. Jeg siger tak for i dag. Ja, det er godt. tak. Vi ses om 14 dage. Ja, det gør vi. Hej.